Hej, jeg hedder Jan. Jeg er indehaver Diving 2000. Jeg vil gerne nominere alle Diving 2000's kunder til at komme en tur i Baljen. Selvfølgelig uden dragt. Så hvis du er med i den her konkurrence, så lægger du en lille film op på vores Facebook-profil under min film. Så er du med i konkurrencen om et gavekort på hele 1000 kroner. Så vær med i konkurrencen. Du er hermed nomineret. Hej hej.